Altså lige nu har jeg lyst til bare at blive i hængekøjen. Jeg synes faktisk, det virker lidt uoverskueligt at skulle ud på 5 kilometer. Men på den anden side, man bliver jo nødt til at starte. Og hvorfor ikke i dag? Det er jo dejligt vejr. Jeg begynder lige med at finde mine løbesko. Ja, det er jo ikke sko, der mangler. Nå, det var skisko. Jo, de der, dem kan jeg vel godt bruge som på løbesko. Kom, sko. Hop på. 5 minutters restgang. Det starter ved havelågen. Og så blev det tid til 1 minuts rolig løb. 1 minut. Måske lidt roligere. Og efter 1 minut rolig løb, kommer 5 minutters rask gang. Og der løbes endnu en gang 1 minut. Afslutningsvis 3 minutters rask gang. Og sådan bruger man 15 minutter på den første dag til løb. Velkommen hjem. Det gjorde du godt.